Hej, i dag kan I følge med i hele holdet. Vi er ude og lave et fotoshoot med den nye trøje, og vi er et sted, jeg kender lidt, fordi det var her, jeg skød, hvad kan man sige, mit tilbagevenden til Astralis. Er det en gammel trøje, du har stået på? Hvorfor? Jeg fik dig! Det tæller jo ikke! Det er jo slet ikke det like Jeg ud fik på! dig! Jeg fik dig! Det er jo slet ikke det like ud på! Like ud på, du skal sige, der er andet på min trøje. Det var også det, Du kan ikke sige, det er en gammel trøje. Ej, hold lige kæft. Det virkede, det virkede. Det kan jeg sikkert. Jeg kan ikke arbejde med det. Jeg kan ikke arbejde med det. Er det bare så make up? Ja. Let's go! Det kan godt være, at vi skal have det. Jeg kommer en god tid. Det er dejligt. Hej. Hi, I'm Rosal. Hej, jeg er Benjamin. Hi, Benjamin. A.k.a. Playmat. Having to get my makeup on. Yes, It's not often I exactly. get to do that. Exactly, so you can relax. Godmorgen. Godmorgen. Men Karo skriver Kæft, du ser godt ud, Ben. Looking good. Du skal i make-up. jeg vil gerne spille, men han er bare stadig. Det tager kun 5 timer. Hej så. Goddag. Godmorgen. Skal jeg tippe nu? I'm Rosal, nice to meet you. Nice to meet you. Yeah, I didn't do anything with my hair yet. I will fix it after. Okay, I didn't have any power this morning. Oh no, really? What, in the whole In the whole street. Oh god, that's so annoying. It's not the best way to wake up. Jeg kunne tælle så meget, at jeg vandt 13 over Dupree-stack, ikke også? Okay, let's go. Og så vandt jeg 13 over Rizzes 5-man-stack bagefter, ikke også? Og der var ikke på mit hold, der spillede rigtig godt. Og de var overbevist om, at... Nå, du havde mødt Der var ikke på mit hold, der fraggede mig til mig. Og jeg tænkte, han er for en god ham der. Var det jer, der ødelagde deres win-streak? Ja. Nej! Jo. Men det var, jeg kydede ikke med ham. Det var bare, jeg duo-kydede med Ronnik. Og så kom jeg mod. Og så kom jeg mod Rizzes 5-man-stack. Jamen, hvad så med, du mistede bare elo, så hvad kan man gøre? Nå, det er ham der. Ja, du har den sikkert. Alle kan ham der. En ekstra? Nej, det er smukt. Så den lige derovre. Jeg kan godt underlag. Ja, der er sofaen. Så er de sådan noget så. Jeg venter, jeg venter. Jeg må lige se din... Den skal være safe. Altså, jeg kan ikke gøre det uden bord, jo. Det er sindssygt. Er det performance anxiety at høre, eller hvad? Jeg har du simpelthen underskrevet. Nej, Nico, hvad laver du med det S der? Ærligt, ærligt. Den flotteste, jeg lavede med liv. Okay, så tager jeg lige lidt bedre sko i dag. Hvad fanden sker der herinde? Hallo? Velkommen til, Benjamin. Tak. Okay, da. Er du klar, så er det bare lige nogle stille og roligt lige op og ned her. Jeg håber, det ser bedre ud, det føles. Så næste led i... Det så virkelig godt ud. Jeg tror næsten ikke på dig. Ja, det så sådan helt legit. Du har på. Jamen altså, jeg tror, jeg skal tage billeder med den nye trøje. Det er mit gæt. Jeg sender næste levende billede ind. Hej. Velkommen til, Christian. Jo, tak. I siger bare, hvad jeg skal gøre. Ja, dejligt. Lidt frem med brystet. Jeg kan ikke komme mere frem. Jeg er ikke så stor. Thomas.
Ja, så står det bare og kigger lige. Easy. Det var sgu lige til her. Ja, det er tusindvendt, der kommer til der. Til sidst, men det var også fordi... Det går være. Det er det, du skal. Det er din første gang til fotoshoot sammen med Astralis, ikke? Ja, så jeg glæder mig super meget til at se trøjen, og jeg er rimelig glad med sådan den, hvor den sidder. Jeg synes, den er virkelig fed. Det er spændende der med make-up, det er jeg ikke rigtig fået for. Altså, jeg er lidt spændt, ja. Altså. Det er lidt spændt. Det var fedt. Det var ikke noget, jeg har prøvet før, men altså, det lader til, at de var glade med min præstation i forhold til det. Ja, jeg synes, det var fedt. Dem der, hvor de lænder sig frem, er virkelig gode. Ja, det er en god dreng. Er I klar? Ej, de er helt kolde. Au. Det er den, jeg har en god, altså. Shit. Okay, det var fucking grinende at få taget billeder fra alle vinkler og fasonger. Jeg følte mig som en skriver. Frem og tilbage. Det er et modelvej. Ja, det var virkelig all eyes on me. Jeg følte mig som en Tupac, bare i musikvideoen. Hvad synes du om den nye trøje? Jeg synes, den er fed. Jeg kan godt lide, at den ikke er rød. Jeg synes, blå, det passer sådan lidt mere til min hudtone og sådan. Ej, så er jeg før dig nu, Benja. Ja. Jeg er tilbage. Hej, mit navn er David. Jeg er formand for Danish Corner, den officielle Astralis fanklub. Jeg er med her i dag til fotoshoot for den nye trøje, der kommer. Jeg var også med sidste år, hvor vi lavede den røde, der var en preview til alle danske fans. Ej, hvor sker der så mange, tager de så mange billeder? Os alle sammen? Shit, man. Så kan jeg ikke se mine billeder. Det er sindssygt. Ej, du prøver at se ansigtet med. Jeg må også sige noget til Kara der. Det er fint nok. Hvor lang tid har I været fans? Det var 7 år. Han har været siden han blev født, han har nærmest siddet på skødet og set os. Han spiller også selv nu, så vi vil se. Hej. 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 Goddag. Hej. Har I stået nede i UG, og så prøvet, der er nogen, der svinger ned ad trappen på jer? Ja. Man kan ikke slippe dem der. Jeg kan ikke. Du skal ikke holde vinken, du skal selv svinge til. Jeg gør Du skal vælge på de svinger. Hver gang. Hvor du hører hans straight, så du selv kan straight. Og så bare håber, det gør det.
Hvad spiller du? Nej, det er sjovt. Tusind tak, det er virkelig fedt. Jeg bliver bare fan i klokken. Hej, jeg hedder Mette. Jeg har været fan af Astralis siden stort set starten, der omkring 2016. Jeg synes, den nye trøje, den er super lækker. Hvad synes du, Matteo? Synes du ikke, det har været fedt at være med i dag? Og det var fedt lige at få lov til at møde spillerne, ikke? Ja. Astralis er ikke bare Astralis med spillerne. Astralis, det er hele community. Og det synes jeg er fedt, de hiver det ind på den måde. Vi er der ikke uden spillerne om, men synes, føler jeg i hvert fald ikke. Og det er fedt at blive inddraget og have en god eftermiddag sammen med spillerne. Man føler ligesom, at man kender spillerne bedre, når man får lov til at være med til den slags. Og det var så en dag som Astralis-spiller. Tak fordi I så med.